Velkommen til Konkursklubben. Podcasten, der vender nedtur til optur. Sammen med vores fantastiske gæster vil vi, jeres værter, Christian Markus og Camilla Enge, dykke helt ned i dyndet og udforske virksomhedsejerens største frygt, konkursen. Så kom med indenfor i Konkursklubben. Hvor vi finder styrke i at dele. Vi løfter sløret for det svære, så ingen skal føle sig alene mere. Hej Christian. Hej Camilla, og velkommen til vores gæst i dag, Cecilie Willer. Tak. Cecilie er jo oprindeligt uddannet erhvervspsykolog, eller inden for erhvervspsykologi i hvert fald. Du har selv været co-founder i en anden virksomhed, og har nu en virksomhed, der hedder Today, hvor I er 4 erhvervspsykologer og coaches. Yes. Godt. Det er altid svært at være 100% skarp på, hvad andre folk laver. Det kan være svært nok med en selv. Vi ved, at du har lavet en rapport sammen med Tech Barbecue omkring nogle well-being report og nogle founder tools til founder. Sammen med, det var Tech Barbecue og Velliv. Mm-hmm. Og det var vel tilbage i 2019. Ja, det tror jeg. Så du har været ret sådan tidligt ude, fordi vi kan huske, at det var der, at man begyndte at tale om udbrændthed og stress. Og efter corona. Præcis. Ja. Lige der omkring, hvor det begynder at komme ind med corona, og at vi føler os udbrændt altså. Ja, som sådan et meget nyt tema inden for iværksætteri, at man faktisk taler om mental sundhed. Ja. Ja. Og så har du en bog i støbeskeen. Yes. Og den skal vi også høre lidt om. Ja. Men tradition tro, så starter vi jo vores program med en AI-genereret temasang. Og det ved vi jo, det kan gå alle mulige veje, men nu starter vi med at høre den. Jeg var knust og ensom, følte mig som en taber. I mørket fandt jeg styrken i de tårer, jeg lød falde. Jeg prøvede at være højtråbende, men fandt kun tomme ord. Nu står jeg her sårbar og deler min historie med jer. Velkommen til Konkursklubben, hvor vi finder styrke i at dele. Vi løfter sløret for det svære, så ingen skal føle sig alene mere. Vi taler om sorg og håb, om at rejse sig og stå. For når vi rammer bunden, er det der, vi bygger på. Ej, den var god. Var den ikke meget fed? Jo, den var mega fed. Ja. Mega fed. Ja. Ej, hvor godt. Ja, super sagt. Ja, det var en af de bedre. Det var det. Ja. Det var det. Og det lyder jo faktisk som en rigtig rapper. Altså et rigtig vaskeægte menneske. Yes. Og man kunne altså nærmest mærke, hvor den her rapper var i sin proces i forhold til at være nået bunden, ikke? Altså, det var meget, meget sigende, nogle meget rammende ord, han brugte, eller AI brugte. Ja, og jeg vil sige, nu har vi jo ikke råd til at spille Miley Cyrus The Climb. Det er altså dronningen af alle iværksættersange, ikke? Ikke også handler om at bare klare det, fordi vi har simpelthen ikke penge. Det handler om rejsen, det er jo det, der er pointen. Ja. It's about the climb. It's about the climb. Not how fast you get there. Så fordi vi ikke har pengene til at betale royalties til pladselskaberne, så får vi AI til at hjælpe os. Ja. Og det er simpelthen ChatGPT, der hjælper os med at lave lidt tekster, og så smider jeg det ind i en generator, og så vælger vi stil. Mm. Tak fordi du vil komme i dag, Cecilie. Tak for invitationen. Ja, lad os lige starte med at høre fra Cecilie. Hvad er du for en? Hvad laver du til hverdag? Jamen, jeg synes jo, du har sagt det meget, meget fint. Altså, jeg arbejder jo som erhvervspsykologisk rådgiver og coach med speciale i iværksætteri og hjælper forskellige fonde og kapitalfonde og iværksætterteams med den mentale del af rejsen. Så vi arbejder sådan på 3 områder. Vi arbejder sådan på mental sundhed og personlig udvikling, og så arbejder vi med teamudvikling, og så arbejder vi også med ledelsesdelen. Men mental sundhed er sådan et personligt hjertebarn for mig, og også derfor det er noget, jeg har arbejdet med rigtig, rigtig længe. Og derfor var det også så fedt at blive inviteret her i dag og tale om konkurser, for det synes jeg er et rigtig vigtigt emne. For det er jo også noget af det, som jeg arbejder med de founders, jeg har med
fordi det er på forskellige steder i rejsen, at jeg kommer ind og arbejder. Det kan være helt early stage, at jeg går ind og arbejder med founderne, og også sådan, når de skal til at rejse en serie A, B, C, men også når de er IPO'et, eller bliver opkøbt, eller at de simpelthen må dreje nøglen om, så er jeg med på forskellige dele af rejsen. Og jeg synes, det her med at tale om konkurser og hvad der sker, men også især den følelsesmæssige rejse af konkursrejsen, synes jeg jo er enormt vigtigt at få ud i lyset. Og derfor er jeg rigtig glad for at være her. Det kunne være super spændende at høre lidt om din hverdag med at coache de her founders. Hvad er det? Har du sådan en bestemt type af iværksætter? Det er jo det, vi også oplever. Der er jo kæmpe forskel på at være iværksætter, og der er også kæmpe forskel på, hvornår man går konkurs. Om det er en idé, man vælger at sige, den her, den får vi aldrig på markedet. Vi opgiver det, og selvom man måske har fået ekstern kapital ind, eller om man er i drift, eller man faktisk er nået dertil, hvor man har en større koncern, og måske hundredvis af medarbejdere, og nogle meget komplekse beslutninger, man skal tage i forhold til det. Ja. Altså, jeg arbejder med mange forskellige typer iværksættere, så jeg arbejder meget med, jeg startede sådan helt klassisk med at arbejde med tech-iværksættere. Jeg har også selv udviklet tech-produkter og været sådan early stage, sådan fintech-branchen, så forstår også sådan lidt, hvad det vil sige at have en idé og bringe noget til et marked, og det ikke virker, og kunderne bliver sure og sådan nogle ting. Ja. Og så er det meget tech-iværksætteri, og nu arbejder jeg, og vi arbejder rigtig meget med life science-iværksættere. Så iværksætteri, som har en lidt, du kan sige, dybere teknologi, og som skal ud i markedet. Oftest er det jo iværksættere, der kommer hos os, som har fået en eller anden form for funding, eller er lidt længere på deres rejse, hvor de har en bæredygtig virksomhed, hvor de også kan betale i forhold til at få hjælp. Ikke? Ja. For life science, det er jo typisk noget, der kræver ret meget kapital for at komme ind, og måske skal lave nogle strukturelle forandringer i nogle store markeder eller sektorer. Ja. Nu taler I to om life science, som om vi alle sammen ved, hvad det er. Kan du ikke lige forklare, hvad er life science? Jamen altså, sådan life science, sådan som jeg sådan definerer det, har sådan 3 ben, og tak fordi du spørger om det, fordi det er sådan en kæmpe paddehat-kategori, ikke? Den første er sådan health tech, så det kan være alt fra health tech-teknologier, men sådan helt klassisk er det jo sådan health tech som vores ur, vores, eller hvad er det, de kalder? Urring. Så kan det være inden for biosolutions, så det vil sige alt fra plantefars til hvordan man tager CO2 ud af en fabrik ved hjælp af algeteknologi. Og så kan det så også være helt klassisk pharma, altså drug development, ikke? For eksempel inden for cancer treatment eller hvad det nu er. Så life science er en kæmpe kategori indenfor, men det har til fælles, det er jo det her med, at det har en stærk teknologi eller science, som tager længere tid at komme til markedet. Men fordi at det er nogle meget forskellige rejser, alt fra health tech til pharma, hvor pharma kan jo tage 15 år, og health tech kan jo tage 2-3 år, jamen så er det også meget forskellige founder, jeg arbejder med. En af de ting, jeg sådan kan se, så nu har jeg også siddet og kigget på forskning i forhold til min bog, jeg er ved at skrive. Og en af de sådan ting, jeg kan se, der går igen med mange iværksættere, jeg arbejder med, og som forskning også viser, det er, at mange iværksættere oplever, kan du sige, fysisk meget stress, eller når man måler deres stresssymptomer, har de stresssymptomer, men kognitivt og oplevelsesmæssigt oplever de det ikke. Nej, det kan jeg godt. Den kan jeg godt. Jamen, det tænker jeg nemlig godt, du godt kunne, ikke? Og så det er meget det der med, at man som værksætter har en superpower i, at man kan gemme sine følelser og sit stressniveau væk. Man er i hvert fald ikke i stand til at kognitivt at opleve det. Men det, der så også ofte sker jo, det er, at når man så rammer muren, jamen så rammer man muren, ikke? Altså, det kan være, at man lige pludselig, man kan få hjerteproblemer, eller forhøjet blodtryk, eller man kollapser, eller lige pludselig mister synet. Der er jo mange, altså når stresssymptomerne bliver så alvorlige. Ikke? Ja. Det er lidt ligesom den der håndboldspiller, der spiller videre med brækket fingre, ikke? Og bare fokusere på motivation, yes! Og man kan ligesom splitte sig selv i to, hype sig mentalt til at tænke, det her det er fedt, yes! Og være på den der
have ja-hatten på. Ja. Og så, altså jeg kan også huske nogle episoder med bare at arbejde videre med næseblod og sådan noget, og sidde sådan lidt og prøve at køre, der så pludselig besvimer, og så er der min kunde, der må sådan lige hjælpe en hen på en sofa og give en et glas vand, og så, jeg er god igen op, og så videre, ikke? Og det er jo vanvittigt, når man ser på det bagud. Ja, altså du kan sige, det er jo både vanvittigt, og tak fordi du deler historien, fordi jeg tror, det er både sådan, og det er jo også en af de myter, vi har omkring ved iværksætteri, det er sådan, for at være en rigtig iværksætter, der skal man bløde ud af næsen og sove under skrivebordet. Ja. men når vi ligesom kigger på sådan forskningen i forhold til, hvornår er det mennesker performer godt, hvornår er de performer bedst, altså jeg vil jo sige, iværksætterperformance handler om 2 ting. Altså vores kognitive ydeevne og vores emotionelle regulering. Altså hvor god er man som iværksætter til emotionelt at regulere alle de her op- og nedture. Og også kognitivt, hvor meget kan man tage ind. Hvor komplekse beslutninger kan man tage. Hvor meget overblik har man over forskellige situationer osv. Og vi ved jo bare fra forskning, at når du bløder ud af næsen og sover under skrivebordet, så performer du ikke særlig godt. Så der er jo en ting, der hedder, at man skal som iværksætter lære at passe på sig selv, og rigtig meget det med økosystemet skal jo lære at passe bedre på iværksætterne. Også både i forhold til at prevente burnout, og prevente, at man måske også går konkurs med sin virksomhed, fordi man er brændt ud, men også for at kigge på, hvordan er det, vi kan optimere performance. Det har man jo gjort i sportspsykologi i årtier, og her har man jo med højt ydende mennesker. Ja, fordi jeg tænker egentlig for investorerne, må det jo også udgøre en risiko, hvis man ikke tager de her hensyn. Kæmpe. Så, Kæmpe risiko, altså, og det er jo en risikomitigering at gå ind og have fokus på iværksætterens mentale helbred. Og jeg mener jo også, det er deres ledelsesansvar at gøre det, og gå ind og kigge på det. Altså dem, man har lagt penge i, hvordan performer de, hvordan har de det. Vi ved også, hvis man har det godt, performer man bedre. Ja. Så enkelt er det. Jeg kan ikke lade være med at tænke på, og jeg ved ikke om vi egentlig kan komme dybere ind i det, men det er jo en super vigtig ting at kunne adskille sig selv og sine følelser og sin personlighed fra det, man er i gang med at lave. En eller anden opgave, det er at være founder for en virksomhed, eller være chauffør i en bil. Altså en handling og en person. Men hvordan arbejder du med menneskers evne eller manglende evne til at forstå, at der skal være en adskillelse? Forstår du, hvad jeg... det forstår jeg. Ja, rigtigt, og det er en super, super god pointe. Tak, fordi du nævner den. Det var ikke engang planlagt eller noget, det her. Nej. Jamen, altså, jeg kalder det for det her med at arbejde mellem, om man er attached til sin virksomhed, som du også beskriver det der med, om man er fusioneret med den, identitetsmæssigt, og glædesmæssigt fuldkommen, eller om man er committed. Og det er sådan 2 forskellige, hvad kan man sige, modes, man kan være i. Og nogle gange, og jeg tror, det gælder for alle mennesker, som er passionerede. Det er jo ikke kun for iværksættere, det er jo kunstnere, det er jo alle mennesker, som virkelig brænder for det, de laver. De har jo perioder, hvor de er attached. Ja. Og det bliver du også nødt til at gøre for at skabe noget smukt, men du bliver nødt til at gå ind i den der ild for at skabe noget smukt, men du skal ikke blive der så længe, så du brænder ud, eller brænder i den, ikke? Så det er jo at forstå den der med, nu har jeg været her, nu har jeg været attached så længe, nu skal jeg tilbage og være committed. Og helt enkelt, hvad gør man ved det? Jamen det man gør, det er, at man har fokus på recovery. Så at man også forstår, at man som menneske, det har man også vidst i sportspsykologien i mange, mange år, at du kan ikke træne super, super hårdt hele tiden. Du bliver nødt til at recover. Og det er i, du kan sige, balancen mellem at træne hårdt, spænde musklerne rigtig hårdt, og at du hviler dem, at musklerne bliver ladet. Ikke? Men det glemmer man ligesom, når man tæller iværksætteri. Der tænker man bare, at man skal spænde musklen hele tiden, ikke? Som går mod alle naturlove på mange måder. Ikke? Og så er der heller ikke noget med det der med, at når man så er færdig med at performe, man lige løber eller sidder og cykler det af stille og roligt eller noget, så stopper man. Ikke? Det. Og det er jo også det, vi har med konkursen. Det er bare sådan, så er det bræt. Det er det. Slut. Det er det.
Så det her med at være attached og committed handler jo meget om at have fokus på, hvornår er jeg attached, hvornår er jeg committed, og når jeg har været attached for længe, så også have fokus på andre domæner i ens liv. Som iværksætter er man jo ikke kun iværksætter. Man er måske også mor, eller far, eller ægtemand, eller ven, eller kan lide at spille på et instrument, eller kan lide at lave mad, eller så også have fokus på andre elementer i ens liv. Og det gør faktisk også, at man er mere resilient på rejsen, ved også at have fokus på ikke kun at være én ting. Altså det er ligesom, man sidder hele tiden og spiller på en enstrenget guitar, ikke? Altså på sigt lyder det bare ikke særlig fedt, vel? Når man på en god man er til det. Cecilie, tror du, at man som founder, menneske generelt, selv kan se forskellen på, om man er attached eller committed? Det tror jeg, man skal træne. For som jeg også sagde før, altså forskningen viser, at man som founder har den her superpower, at man jo ikke altid kan mærke, om man er stresset. Ja. Så derfor er det enormt vigtigt, at de mennesker, der er rundt om founderen, er klar over det, og hjælper founderen med også at se det. Men at founderen også sætter nogle strukturer ind, der gør, at man kan mærke efter. Og man tager sig tid til at reflektere. Og man tager sig tid til lige at sætte sig ned og trække vejret ned i maven og mærke, hvor man er henne. Der tror jeg godt, man kan mærke det. Og jeg tror, at mange mennesker, når jeg siger det her med attached og committed, siger, jeg kan godt huske, hvornår jeg har været attached og hvornår jeg har været committed. Ikke? Altså man er i sådan en overdrive. Jeg kalder det også for at være overdrive mode. Jeg kender det også selv. Ikke? Altså når man er i overdrive og virkelig performet længe i det mode, jamen så gør jeg ting, som jeg sådan konstant sidder og tjekker min mobiltelefon. Også selvom mine børn er omkring, og jeg tjekker den ikke for nogen grund, for eksempel. Altså sådan, den er sådan overdrive, hvor man bare sådan, man kan simpelthen ikke komme ud af det, vel? Ja. Og der skal man som iværksætter fokusere på at komme over i sit beroligende-system. Komme ud af naturen, meditere, få sovet, altså få recover, få restitueret. Og nu griner jeg, fordi der er også nogen, jeg kender en, der hedder Camilla, som var så meget i overdrive, at hendes morgenmeditation blev en del af det. Altså, og det, så er det klaret. Altså, vi har jo sådan en performance coach og kropsterapeut, vi håber at få lavet en episode med på et tidspunkt, som faktisk kalder det for spirituel materialisme. Og men det her med, at det bliver bare endnu en performance, ikke? Og det bliver længere og længere, det der morgenritual, ikke? Hvor jeg til sidst klokken 5 og laver min kundalini-yoga, og har mit kolde bade, og mit journal. Og Shambhala smykker også. Og sin journaling, og det hele, og jeg opdagede det jo først, da jeg sådan blev fysisk udbrændt, hvad det vil egentlig sige, og slappe fuldstændig af. Fordi selv i min meditation, så handlede det om, at jeg skulle blive et bedre menneske, jeg skulle kunne mere. Altså der var et formål med, at jeg sad og slappede af. Hvad gjorde du oplevede, at du slappede af? Var det massage, eller hvad? Nej, det var jo, jeg blev fysisk sat ud af spillet, så jeg havde 2 måneder, hvor jeg bare lå. Og jeg tror, jeg fortalte den her anekdote måske før i podcasten, hvor at jeg har en oplevelse af, jeg ligger bare og kigger på måger, ikke? På sådan en sofa, og jeg kan kun se himmel. Og ligesom mine celler, de begynder sådan at pible, og der er faktisk sådan en lykkefølelse, der begynder sådan at pible frem i mig. Efter en måneds tid på sofaen. Ja, 2 ikke? Hvor jeg bare er altså så fysisk afslappet, at jeg begynder sådan at mærke sådan en lykkefølelse, jeg har aldrig været så lykkelig. Så det er jo det sjove, der så er sket i denne her proces også, at jeg har aldrig været gladere, jeg var før, end jeg er nu. Og det er simpelthen, jeg har fået adgang til sådan en total afspændthed. Hvor er det dejligt. Ja, så det er en stor gave. Men det er altså 25 års yoga, det fik bare aldrig derhen. Nej, og jeg tror jo også det der med at sige, vi tror så, vi restituerer. Men det gør vi ikke. Fordi så dyrker vi yoga fra mobiltelefonen og tjekker lige også 5 e-mails ved siden af, eller vi tager lige et kald i skoven, eller
hvad det nu er, ikke? Ja. Eller vi restituerer med vores små børn. Det er jo ikke altid restitution at gøre det. Så når jeg også siger restitution, så er det egentlig at arbejde med de founder, jeg arbejder med at sige, hvornår er det virkelig, du slapper af? Ja. Altså ikke, at du skal gøre en masse ting på to-do-listen. Og altså, jeg er jo også fundamentalt imod, at vi tracker, at vi med ringe og sover og sådan noget. Jeg vil personligt blive enormt stresset over det. Ja. Det der med, har jeg sovet godt, har jeg ikke sovet godt? Altså det vil være en stresser i mit liv hele tiden, at skulle måle min performance i det, der hvor jeg følelsesmæssigt egentlig skal være beroliget og egentlig recover. Ja. Det vil, men det er jo så bare mig. Ja, og det er jo interessant, det der med, hvordan vi er så forskellige, fordi det, at jeg har en Oura-ring, som tracker min heart rate variability, min puls, min søvnkvalitet og alle de her ting, altså det har faktisk været med til at hjælpe mig til, det nudger mig til at leve en sundere livsstil, hvor jeg tager min søvn og min helse mere seriøst. En kort pointe, som jeg lige vil knytte til den her samtale, det er, at jeg har jo ikke gået konkurs med nogle firmaer som sådan, men jeg har jo haft en personlig burnout efter 8 år i altså et maratonløb hen over 7-8 år i fuld sprint. Først i Tesla, og så i noget, der hedder Singularity University. Og det var først, da jeg var nede med fladet, at jeg opdagede, at jeg var blevet udbrændt, og at jeg ikke kunne komme i gang igen. Og gennem flere måneder, hvor jeg ikke rigtig vidste, hvad jeg skulle gøre, der valgte jeg at tage på et ayahuasca-retreat, og det er så 5-6 år siden, hvor jeg tog til Italien, og jeg havde været interesseret i psychedelics og ayahuasca, men aldrig prøvet det, og tog derned og fik bare et enormt gennembrud. Kom tilbage og var lykkelig og fuldstændig zen, og følte mig nærmest som en eller anden Buddha-type, der havde set lyset. Oh dear. Ja, nu bliver det her endnu en af de episoder, hvor Christian taler om stoffer. Nej, jeg taler ikke om stoffer, jeg taler om naturmedicin. Ja. Og det er jo et første gang, jeg taler om det her i vores podcast. Men jeg vil sige, at det jeg opnåede, det var på en måde, det som man også kalder spiritual bypassing. At fordi det havde været så voldsom en oplevelse, så troede jeg, at jeg havde taget et eller andet evolutionært skridt forbi alle andre, inklusive mig selv. Nu var du oplyst. Nu var jeg oplyst. Og det tog mig noget tid, altså en rumtid at opdage, at forresten. Det kan godt være, at det var en vigtig oplevelse, men det krævede daglig practice, altså daglig åndedræt, ro, øvelse i at blive ved med at holde fast i de der. Så det er vel lidt det der med, hvis man har været så længe i den der performance-mentalitet, så når man springer ud i det spirituelle, så bliver det endnu sådan en, nu er jeg kommet videre til det næste stadie. Yes. Hak. Men super fed historie og fed læring, ikke? Altså også det der med, at det var jo en fantastisk oplevelse, men som du siger, altså livet er en proces, og nogle gange er det måske heller ikke meningen, at det skal gå så hurtigt. Det er også det, jeg synes er fantastisk ved din historie, med egentlig bare at ligge på sofaen, ikke? Altså det er det her med, jeg tror også, at det som mange iværksættere skal lære, eller vi skal lære generelt som mennesker i vores kultur, det er egentlig at være i the non-doing. Ja. Altså være i, det bliver også kaldt inden for psykologien, negativ formåen. Altså egentlig bare kunne være i noget, der er svært, uden at handle. Ja. Og det er jo noget af det værste for mange højt performende mennesker, at være i det space. Det er så svært. Fordi jeg er vant til at handle på de her følelser. Så får en ubehagelig følelse, følelse af usikkerhed, eller hvor, så handler jeg. Men nogle gange, også ledelsesmæssigt, spænder det ben for mange iværksættere. Fordi de handler, hvor de faktisk slet ikke skal handle. Ja. Altså, hvor de egentlig faktisk nogle gange skal sætte sig tilbage og se, hvad der sker, og lade deres team handle, og lade deres investorer handle, og lade tiden handle. Så det er jo det, jeg synes er smukt ved din historie med, at du
jo i din negative formåen af at ligge på sofaen og acceptere, at du var der, og du simpelthen fysisk blev nødt til at være der, fandt glæden. Ja, der er kroppen jo intelligent, ikke? Ja. At så vælger den bare at sige, så trækker jeg sgu stikket på det. Ja. Det er det. Ja. Men altså, jeg synes virkelig det der med, at the non-doing, jeg tror, det er en vigtig læring. Der kommer vi lidt tilbage til det her med, hvor ressourcestærke vi er som iværksætter. Fordi grunden til, at vi jo også havner i den der, hvor vi handler alt for meget, det er jo fordi, når man starter en virksomhed, så skal man jo gøre alting selv. Og så lærer man det. Så sådan, ja, jeg har det sådan, jeg kan lære alt på 2 uger. Det er det, jeg har fået ud af at være iværksætter. Ikke? Det ved jeg ligesom om mig selv nu. Hvis jeg ikke finder ud af noget, så kan jeg sætte mig ind i det, og jeg kan finde nogle mennesker, der kan lære mig det. Og det er jo det, man gør. Man gør jo en milliard ting, og ting, man ikke er god til, og ting, man ikke nødvendigvis synes er sjove, men man gør det, fordi der er et overordnet formål med det, og man bliver den der blæksprutte, og nogen har jo altså opstartsfaser, der er strækker sig over årrækker, hvor de er i den der blæksprutte funktion, hvor de ikke har finansiering, så man har en stor koncern til, at der er andre mennesker, der træder ind og løfter nogle opgaver, hvor man løfter alt selv. Og så er det rigtig svært pludselig at træde væk fra den. Det tænker jeg, det må du også opleve. Ja. Det er enormt svært. Og det er jo nærmest sådan man skal affikses, ikke? Ja. Altså på en eller anden måde. Altså så meget, man skal gå over sit beroligningssystem, som for nogle iværksættere nærmest kan mærkes, altså forkert at gøre. Ja. Altså man skal ligesom, så også det der med, at man skal lære, at man ikke skal gøre det hele selv. Det er en fase, hvor mange, tror jeg, også får ubehagelige følelser. Altså bliver urolige, bliver angste, altså mærker nogle følelser, som det kan jeg se, du kan genkende til. Så også det der med at sige, jamen følelser er jo ikke altid fakta. Altså du får nogle følelser, fordi at du har været noget så længe, så din krop og dit sind har vendt sig til det. Men nu skal du gå ind i et andet ledelsesmæssigt space, hvor der måske er dit team, der skal gøre tingene. Du ikke hele tiden skal være inde i det. Og det kan mærkes forkert, men det betyder ikke, at det ikke er forkert. Når du coacher iværksætter, som så er gået konkurs, for det gør du også, ikke? Jo. Hvordan oplever du så det her skift? Det er jo virkelig et ekstremt skift fra overdreven aktivitet, overdreven overperformance til total stillstand. Er der sådan, hvordan? Altså jeg tror sådan, at jeg arbejder jo også med dem, når de er på vej til at gå konkurs. Ikke? Og jeg tror, at det som jeg arbejder med for det første, det er, at de forstår, at det, at en virksomhed lukker ned, er jo enormt hårdt. Altså det er jo enormt hårdt op til, som du også sagde, men det er jo også enormt hårdt at lukke ned. Og meget af det, jeg oplever, der er enormt hårdt, det er jo over for teamet. Ja. Altså, det er jo nok der, at fordi iværksættere er jo enormt dygtige til at tage sig af alle andre undtagen dem selv. Det er også en af de traits, jeg sådan ser, der går igen. Så det der med, at man har skuffet sit team, man har ikke kunnet leve op til at skaffe penge til sit team, og man skal sige farvel til dem, og hvordan er det kommer til at gå dem, ens team. Ikke? Det optager mange af dem, jeg arbejder med, hvordan det skal gå med mit team. Ikke? Så det er jo det der med, når jeg egentlig starter, så er det også at forstå, jamen du har været igennem en mega hård periode. Du skal have fokus på at restituere. Fordi du kognitivt og følelsesmæssigt er du ikke der, hvor du skal være, fordi du er så meget i overdrive. Så det handler egentlig om at trække det stik. Ja. Altså, og forstå, hvor vigtigt det er, at du gør det. Altså fordi vi ved også fra hjernen, at når hjernen er træt, eller når hjernen har været under stress og pres i lang tid, jamen så vores rationelle del af hjernen, den bliver mindre og mindre funktionsdygtig, men vores amygdala, vores følelsesmæssige del af hjernen, den bliver mere og mere aktiv. Ja. Så I kan jo forestille jer også, hvordan vores tanker bliver mere og mere følelsesorienteret vendt, ikke? Ja. Så jeg vil altid starte med at sige, du skal trække stikket, og du skal tage afsted, eller du skal virkelig have fokus på din recovery. Og så også, det er en anden ting, jeg arbejder med, det er at forstå, at det at lukke en virksomhed, er også en sorgproces. Ja. Ja.
Så også at acceptere, at det er en proces, der har forskellige faser, og at de her faser også tager tid at gå igennem, apropos det der med, at man ikke bare kan fast-track sig igennem ting. Og den første fase er jo sådan lidt en chokfase, hvor man ligesom, gud shit, jeg skal lukke min virksomhed, hvad sker der, og ting kan virke uvirkelige, og man kan føle lidt, man er inde i en boble. Og den næste del af fasen, det er sådan, hvad jeg kalder for reaktionsfasen. Så det er her, hvor man får alle følelserne. Det er der, man får vrede, afsky, man kan føle skam. Det er også der, man lige pludselig kan blive enormt ked af det. Det er der, man kan føle glæde. Og så bagefter, så går man ind i det der adaptionsfasen, hvor man egentlig begynder at acceptere, når nu er tingene, som de er. Det er måske okay, det var, som det var. Ja. Og så til sidst går man ind i det, der hedder nyorienteringsfasen, hvor man begynder at se, okay, der kan godt være en virkelig ny og spændende vej for mig. Det her er den nye drøm, jeg gerne vil forfølge. Så også at forstå, at i de faser, der skal man også acceptere at være i dem. Ja. Altså, jeg kan jo mærke, når jeg sidder og lytter til, hvad du siger, Cecilie, at jeg vil ønske, at jeg havde haft en coach som dig. I den fase, hvor jeg var nede med flad. Og det går op for mig lige nu, mens vi sidder her, at efter 7 år i en virksomhed som Tesla, som jeg var fuldstændig både committed til, og også 100% attached, det var en vigtig del af min identitet. Du var Tesla, Christian. Jamen der er stadig folk, der kalder dig for Tesla, Christian. Ja, og det står i deres telefon med garanti, når man kigger på. Og at jeg valgte at gå stop der og over i en anden virksomhed, som Singularity, som stadig var Silicon Valley og innovation og og teknologi og sådan noget, som bare var så hårdt et miljø, så jeg knækkede, at jeg manglede at få bearbejdet mit identitetsskift fra Tesla Christian til Christian, som så var Singularity Christian, som lige pludselig var bare Christian, og hvem er han? Og på en eller anden måde sidder jeg her og føler mig sådan lidt, jeg får næsten opkastfølelse over mit navlepilleri, men det var så afgørende, altså, det var så definerende i mit liv, og jeg troede, nu tager jeg lige 2 måneder, hvor jeg lige trækker vejret. Jeg har et dejligt hus, som jeg kunne gå og renovere, og det tog altså 6-7 måneder, plus en ayahuasca-ceremoni, som fuldstændig rev benene væk under mig og satte mig ned på jorden igen, efter at have været ude i universet, før jeg kunne starte med at arbejde igen. Og jeg tror ikke engang, at jeg var rigtig klar endnu, da jeg så gik i gang. Fordi jeg ikke havde haft en coach eller en terapeut jeg tænker til at hjælpe mig. At det her med, at der er nogen, der siger til en, det tager den tid, det tager. Altså det der med at få fjernet noget af det ansvar, man måske føler, den skyldfølelse, og den måde, man måske kan ligge og slå sig selv oven i hovedet over, at man ikke ligesom bare rejser sig op og kommer videre, og man har ansvar for andre ting, der også skal ordnes, at man... det tænker jeg, det er da bare meget rart lige at få at vide. Det er en proces. Der er ikke noget, du kan gøre. Jeg havde jo faktisk selv den åbenbaring, da jeg har jo været igennem sådan noget hormonterapi, fordi jeg fysisk var helt slået ud af spillet. Og da jeg fik testet mine hormoner, og min terapeut, hun sad med de her resultater over for mig, hun sagde, det var et mirakel, du overhovedet kunne komme ud af sengen. Altså, du har nærmest ingen testosteronproduktion, og alle dine tal er helt i bund. Så er der sådan, det var virkelig dejligt for mig personligt. Det fjernede noget skyld, og jeg hang det sådan op på mit køleskab, og sådan, det blev den der, der er ikke noget, du kan gøre. Det var ligesom det sagde til mig. Skyld og skam vil vi gerne opløse i den her podcast. I hver eneste podcast vil vi slå et slag for, at skyld og skam, det skal vi... Hvad skal man gøre? Hvad vil du anbefale, man gør med skyld og skam? Jamen, jeg tror, at det er jo en del af den fase der, den altså reaktionsfasen, ikke? Den følelsesmæssige fase, hvor man føler meget skyld og skam over det. For det første vil jeg sige, at jamen, det handler også om at prøve at lære at være i følelsen, og acceptere, at man har det sådan, men også forstå, at den skyld og skam, man har,
den er jo skyld og skam, fordi man har rettet det, man ikke er lykkes med den virksomhed indad. Mm-hmm. Så det vil sige, at man jo som iværksætter, når man er iværksætter, det ved I jo lige så godt som jeg, early stage iværksætteri, hvad er der 90%, der ikke lykkes, ikke? Ja. Så det er jo ikke at starte en virksomhed, det er at starte et eksperiment. Ja, præcis. Det synes jeg er en rigtig god pointe. Og det var faktisk en, jeg interviewede til min kommende bog, der sagde, at det er en super dygtig iværksætter, der som alle andre dygtige iværksættere har konkurser bag sig, sagde, når han lukkede en virksomhed, så han det ikke som, jeg fejlede, og det var en konkurs og så videre. Selvfølgelig var det en konkurs på papiret, men han så det som, om det var viable eller ikke viable. Mm. Og i biologien og i science, der kigger man jo på det. Der kigger man jo på, hvis man tager en celle ud af en krop og putter det ind i et andet miljø, jamen gror og vokser cellen, eller gør den ikke. Ja. Og sådan er det jo også med virksomheder. Altså, at der er nogle virksomheder, der er viable, og så er der nogle, der er non-viable. Og der er jo så meget, når man starter en virksomhed, der handler om held. Enormt meget. Ikke? Ja. Så den der skyld og skam, tror jeg også handler om, at man som iværksætter skal, at den handler jo om følelsen af ikke at være god nok. Den kimer ind i følelsen af ikke at være god nok. Ja. Og der tror jeg også, at det handler om at arbejde med og tale med nogen, om det er en terapeut eller hvem det er, og sige, at det er en realistisk overbevisning, du har, at du ikke er god nok. Ja. Ikke? Hvornår? Altså, det er jo ikke sådan, at vi ikke er gode nok hele tiden, men måske at dobbeltklikke på i din virksomhed her, og den gik konkurs, jamen, egentlig at begynde at tale om og skrive ned, ikke følelsesmæssigt, men faktamæssigt, men hvornår var du god nok, og i forhold til hvad? Ja. Hvornår var du ikke god nok, og i forhold til hvad? Og hvad kan du lære af det? Mm. Så egentlig begynde at få skilt den der følelse af ikke at være god nok, som jo ligger i mange højt performende mennesker, og også iværksætter, fra fakta. Ja. Så også begynde at kigge på, det kan godt være, du har følelsen af ikke at være god nok, men hvad siger fakta? Ja. Og det var lidt det, jeg prøvede at ramme med min indledning her til dagens tema. Det var jo det der med, du har jo faktisk udviklet noget. Totalt. Du har finansieret det. Totalt. Du har bygget det. Du har driftet det. Du har tur at eksperimentere med rigtig mange ting. Ikke? Og kaste dig ud i noget. Ikke? Ja. Og det, der så også sker, der er lidt ærgerligt, eller som måske også er vigtigt at sige her, det er, at det, der sker med vores hjerner, vi ved, det er, at de mennesker, vi har en tendens til at tage vores følelser, og så sker der det, at vi konstruerer et narrativ, eller en virkelighed, omkring vores følelser. Mm. Og så begynder vi at kigge efter data, der viser, at det er rigtigt, det narrativ. Ja. Så det bliver selvopfyldende profetier. Og det oplever jeg tit, når jeg arbejder med iværksættere, som måske er gået konkurs, eller har den her virkelig siddet fast i følelsen af ikke at være god nok. Det kan også være, inden de går konkurs, eller inden de skal rejse en runde, og det er mega hårdt. Det er jo, at de sidder og helt fuldstændig kigger på alle de ting, hvor de ikke er gode nok. Mm. Ja. Og det er lidt ligesom at være gravid, ikke? Eller få en rød bil. Ikke? Ja. Lige pludselig så er alle gravide, var der mange gravide mennesker, eller var der mange røde biler her på vejen. Ikke? Så hjernen har det også med at lave de her narrativer omkring vores følelser. Men det er følelser. Ja. Det er ikke fakta. Ja, så en ting er at adskille følelser og fakta, men man skal altså også lære at adskille person fra produkt. Netop. Og det er jo det, super, helt rigtigt sagt. Det er jo det, der kan være så svært. Ja. Cecilie, jeg tror, vi bliver nærmest nødt til at invitere dig tilbage igen til en anden podcast. Jeg synes, vi kører videre her. Ikke? Jo, meget gerne. Ja. Det vil jeg gerne. Vi gennemgik en masse idéer om fede pointer, du havde med, inden vi gik i gang. Ja. Så jeg tror, jeg vil lige prøve at lade dig tage næste skridt. Hvad er det næste, vi skal snakke om? Altså til hvad? I forhold til de pointer, som vi ved, du har med. I dag, eller hvad? I dag. Kør lige kvarters. Altså, jeg synes jo, jeg synes, det er vigtigt det her med, når man går konkurs og er i den her sorgproces, at man forstår, det er en proces. Ja. Og man forstår, at den tager tid, og man også tillader sig selv at være i den proces. Jeg synes, det er vigtigt, at man adskiller, som du siger, altså det her med følelser og fakta. Mega vigtigt.
Og så synes jeg, det er enormt vigtigt også, at man rækker ud efter hjælp. Altså, at man, når sådan noget sker, og man er i en soveproces, så er der også et talebehov. Mm. Og det vil sige, om det er en god ven, om det er en terapeut, om det er hvem det nu er. Altså, at du har en, du følelsesmæssigt kan tømme din rygsæk overfor. Enormt vigtigt i den her proces. Det er, synes jeg jo faktisk er ret svært, fordi man mister ligesom det sociale liv, man havde med andre iværksættere. Og så, nu kommer jeg ikke selv fra en iværksætterfamilie, så det var sådan, så får man den der for folk, gud, hvor forfærdeligt, du ved, nej, og det er svært for folk at forstå, hvad det er egentlig, hvis man ikke længere er i en verden, hvor folk forstår, hvad det egentlig vil sige. Ja. Jo, og så er spørgsmålet det der med, isolerer du dig, fordi du tænker, jeg er ikke en del af klubben længere? Altså hvis du måske havde tænkt, jamen jeg er iværksætter, jeg har lavet et eksperiment, der ikke lykkes, nu vil jeg måske ud og lave et andet eksperiment, men så er du stadig en del af klubben. Altså jeg tror stadig det her med, jeg arbejder meget med iværksættere sammen, vi laver cirkler i Today, hvor det er 5 iværksættere, der mødes en gang om måneden, og taler om de følelsesmæssige ting. Og det er jo fordi, jeg kan sidde med redskaber, indsigter og erfaringer fra andre iværksættere, men det er jo de andre, der netop forstår, hvor du er. Ja. Og hvad du har været igennem. Og det er det at kunne spejle sig i hinanden, og hjælpe hinanden, der er helende. Ja. Så jeg tror også det der med, selvom man er gået konkurs, række ud. Man er jo stadig en del af klubben. Ja. Altså man har jo mega meget fed erfaring. Det er jo det, der man tager med sig, når man går konkurs. Det er jo ens fantastiske erfaring. Ja. Og den skal vi da blive ved med at bruge i iværksættermiljøet. Hvor ville det dog være sindssygt ærgerligt, hvis den blev bare gemt væk i en boks. Altså. Cecilie, nu er jeg en af dine founder, som er gået konkurs. Og jeg har lige hørt dig sige det her. Men jeg oplever, at jeg ikke er en del af klubben mere. Jeg oplever, at folk har berøringsangst med mig, fordi jeg er gået konkurs. Jeg oplever, at folk ikke vil arbejde med mig. Så jeg tror slet ikke på, hvad det er, du siger. Nej. Hvad vil du sige til mig, når jeg kommer tilbage og har fået de slag? Fordi det får vi vel også. Gør vi ikke det? Jo, men jeg synes jo, når vi kigger på, kan man sige, vores økosystem, så er de fleste, der er dygtige jo, de har jo gået konkurs. Ja. Eller du kan sige, måske ikke konkurs, men så kan det være, at det produkt, de har lavet, eller den teknologi, de har lavet, har fået en anden form, end de regnede med. Kan man jo også sige, ikke? Altså det der med, at drømmen blev ikke sådan, som vi ønskede det. Så jeg synes jo sådan, altså, jeg tror ikke, jeg deler den helt, fordi jeg synes, det er så meget en del af iværksættermiljøet, at der er så mange, der har været igennem den rejse. Så det, jeg hørte dig sige, det er, at jeg skal holde op med at lede efter at få svar på, at jeg faktisk er en taber. I am a failure. Det siger du til mig. Det tror du slet ikke på? Den præmis, den køber du ikke? Nej, overhovedet ikke. Fedt. Det tror jeg overhovedet ikke på. Altså, det gør jeg jo egentlig heller ikke. Men jeg tænker jo bare, at jeg læste på et eller andet tidspunkt, at 1 år i iværksætteri er lige med 6 år i et corporate job. Ikke? Så det, at lad os sige, du er first time founder og kaster dig ud i det, så den erfaring, du har fået med dig der, er jo guld værd. Vi hører jo så til gengæld det her fra vores gæster, at det er ret svært at komme ud på arbejdsmarkedet bagefter. Okay. Ja. Det er svært at blive ansat i en almindelig virksomhed. Okay. Fordi der er mange, der har berøringsangst med iværksætteren. Okay. Ja. Passer ikke ind i vores lille økosystem af en virksomhed, hvor alle, hvad var det Frederik sagde? Han sagde, iværksættere spiller for at vinde, mens corporate soldiers spiller for ikke at tabe. Så ved jeg ikke, nu har jeg ikke prøvet den. Nej. Men det hører vi også. Ja. Jeg vil sige, jeg har da også prøvet at være til et par jobsamtaler og komme langt i processen og stå, hvor vi måske var 2 kandidater for så og få at vide, at de
ja, vi vidste jo, at du er jo egentlig den bedste til jobbet. Vi ved, at du kan gå direkte ind og løse det, men vi valgte altså at gå med den anden kandidat, som passede lidt bedre ind i kulturen. Og det er selvfølgelig også super vigtigt. Jeg har også faktisk prøvet at være til en jobsamtale, hvor det blev sådan lidt, jamen, det er bare så spændende, det du har lavet, og vi vil bare så gerne møde dig og høre om det, og sådan. Vi vil bare så gerne møde dig og høre din historie. Ja, præcis. Så det der med, at... Og så har jeg jo faktisk også været i en proces, hvor jeg var ude i nogle måneder og siddet i et projektlederjob, og det er jo også svært at passe ind selv og ændre sig selv fra at være meget entreprenant til at gå ind i nogle andres virksomhed på deres præmis, og ikke få lyst til at optimere alt muligt og alt det der. Så det er nok nemmere at komme ind i iværksættervirksomheder efterfølgende, end der at komme ind i sådan de almindelige virksomheder i den corporate verden for mange måske. Jo, og måske også det der med, at man... Jeg synes jo, din historie var enormt sigende, det der med, at man ligesom tror, at man skal hoppe fra, job til job, og at det der med at have svært ved at være i det, indtil den nye drøm kommer. Ja. Altså måske kan det også være, nu er det bare en hypotese, at det er svært at gå ud og finde noget nyt, fordi man gør det for hurtigt, og det gør, man ikke er connected med det. Ja. Altså connected med den drøm. Altså man ikke har fundet ud af, hvad er det, man virkelig gerne vil igen. Ja. Altså fordi, jeg ved ikke, men jeg synes jo, at de fleste iværksættere har jo så stort et gå på mod og kreativ tænkning og alle de der ting. Så min hypotese vil også være, hvis man virkelig også finder, okay, her er et fedt projekt, det vil jeg virkelig gerne. Så har jeg svært ved at forestille mig, at de ikke kan få tingene også til at ske. Ikke? Så måske handler det også om, at man går for hurtigt ud i det. Ja, altså det har vi jo haft Frederik Sebastian Krause, som var Mr. Aquavit, da han var i studiet. Han fortalte jo netop om det her med at prøve at... Altså en af hans største learnings, det var det der med, at man kan ikke gøre tingene, før man er klar til det. Nej. Og han havde forsøgt sig med at komme ud og være med i nogle forskellige startups, og det var bare ikke gået godt. Og efterfølgende kunne han jo også se, at han var ikke selv klar, og der er jo også, altså man har også en offerfase, vil jeg sige lidt i det her, ikke, hvor man har enormt ondt af sig selv, og den fase bliver man også bare nødt til at bearbejde. Det lyder mega hårdt, og det er også skide hårdt at skulle at tage den på sig, ikke? Men det er meget svært at gå ud i verden og lykkes med noget, hvis man stadig synes, at det er synd for en, og måske stadig også er i den fase, som er totalt naturlig, hvor man bare er vred over en masse ting, og man måske er lidt tilbøjelig til at bebrejde. Man er stadig i sin reaktionsfase, ikke? Man er faktisk ikke man er i sin reaktionsfase følelsesmæssigt, men man jumper fast forwarder. Man er følelsesmæssigt et andet sted, men man faster forward til at skulle gå ud i sin nyorienteringsfase og få et nyt job, ikke? Lige præcis. Så fundamentet, hvorfra man gør det, og tager beslutning og connecter med andre mennesker, er jo non-viable. Ja. Altså, du laver ikke nogen fede relationer, når du er i reaktionsfasen. Nej, vel? Nej. Altså, så hvis man har også muligheden for at være i det, og så måske, hvis man ikke har muligheden for at være i det, fordi man skal ud og have et job, så prøv at tage et job, der måske ikke betyder så meget den fase, hvor man skal bearbejde og reagere, ikke? Ja. Der er den kan jo godt være lidt svær på identitetskontoen, og sådan skulle ud og tage bare et job. Ja, og så kommer drømmejobbet, mens man stadig er i den fase, og så dukker man op til jobsamtalen, og så gør man sit bedste for at fægte, men så alligevel, så kan det bare mærkes indenunder. Vil du stadig have din Netto t-shirt på, for du kommer lige fra kassen? Præcis. Vores podcast her handler jo både om at tale med iværksættere, som er i fuld gang, som ikke nødvendigvis er gået konkurs. De får nogle gode råd til, hvad de skal tænke på at se efter hos dem selv og andre, hvis det sker. Det handler også om folk, som har været nede med fladet, som er op igen, som er på vej op igen. En ting, som jeg
noteret mig lidt tidligere i vores samtale i dag, det er, at jeg og du arbejder jo begge to med acceleratorprogrammer. Mm-hmm. Og i de fleste acceleratorprogrammer, jeg har været involveret i, der er 90% af fokus er forretningsudvikling, product market fit, det er scaling, det er løb hurtigt, det er vækst, det er hvordan sikrer du, at du får investeringer. Og så plejer man at have den der token workshop med den der erhvervspsykolog, som fortæller om, hvordan undgår du burnout. Og der sidder alle vores iværksætterfounder og lytter, mens de arbejder og skriver løs og svarer på alle mulige spørgsmål derhjemme. Ja. Sidder på Slack. Ja. Imens. Nej, det er jo så svært, ikke? At forholde sig til den del, når man er i fasen, hvor man bare er fuldstændig forelsket i sin idé og har tunnelsyn og bare skal det her ud på markedet og ændre verden, ikke? Har du nogle gode råd til program managers, der laver acceleratorprogrammer? Hvad mangler de? Hvad skal de have med? Jamen altså i Bioinnovation Institute, det er jo et acceleratorprogram, som vi har arbejdet med de sidste 5 år, hvor vi har arbejdet intensivt med det her. Og det vi gør der, og det kan jo være til inspiration for andre programmer, det er, at vi både har workshops, men vi tror ikke på det nok. Så vi har lavet noget, der hedder Halos, som egentlig er cirkler af founder på tværs af portfolioselskaber, som mødes en gang om måneden, og der får de forskellige psykologiske værktøjer og mentale modeller, og så får de også muligheden for at tale om, hvad der er svært. Og de her små grupper, som er jo en blanding mellem netværksgruppe og en terapigruppe, bliver meget, meget tæt knyttet og deler jo op- og nedture sammen og hjælper hinanden og støtter hinanden. Og det er jo meget stærkt i sådan et program, også at give det med. Og det vi gerne ville i BII, det var jo også at sige, her har vi faktisk muligheden for at lægge fundamentet for, hvordan er det, man har fokus på sin mentale sundhed, imens man bygger en startup. Hvad er det, man skal være opmærksom på? Så det vil jeg jo også sige, at man skulle gøre i andre acceleratorprogrammer. Altså have fokus på det, men også have nogle strukturer ind, om det er mindre grupper eller mindre workshop, hvor man jo rent faktisk også praktiserer det. Det er jo lidt ligesom at få at vide sådan, men du, som du sagde før, ikke det der med, at man har en workshop om, hvordan man spiller tennis, ikke? Og så, fint, så ved jeg det, ikke? Men det er jo, som du sagde, det er jo den der daily practice. Præcis. Altså, der betyder noget. Og det er jo at få de her mikro-practice også ind. Altså det her med men at lære at trække vejret måske bare 1 gang om dagen ned i maven. Ja. Imens man står i supermarkedet. Det var sådan, jeg selv lærte at meditere. Jeg er også meget utålmodigt anlagt. Derfor elsker jeg at arbejde sammen med iværksættere, fordi jeg kan spejle mig meget i dem. Så det her med at lære at meditere for mig, jeg lærte at meditere for 7 år siden. Jeg kunne slet ikke være i det. Og så læste jeg en fantastisk bog, der hedder Search Inside Yourself, som er skrevet af en af Googles første ansatte, der hedder Chade Meng Ting, tror jeg han hedder, der har skrevet om, hvordan man kan lære at meditere, og hvordan Google har implementeret det. Fordi Googles store problem har også været, ikke hvordan de får mere passionerede medarbejdere, altså ikke hvordan man tænder for dem, men rent faktisk, hvordan man lærer dem at slukke for sig selv. Ja. Og det har de brugt meditation til. Han sagde i den her bog, at det her med måske bare 1 gang om dagen, bare lige have fokus på dit åndedræt, bare 1 minut ned i maven. Og det begyndte jeg så at gøre. Og så igen de her mikroforandringer gjorde så kunne jeg sidde 2 minutter, så kunne jeg sidde 5 minutter. I dag, der kan jeg sidde i 45 minutter til 1 time. Ikke? Så det er de her, jeg kalder det også minimal viable changes, altså ligesom man laver et produkt, en MVP, så laver man også nogle minimal viable changes, der så kan spille over til andre forandringer i ens liv. Ikke? Ja. Virkelig. Ja. Cecilie. Ja, jeg kunne jo godt lige tænke mig at høre lidt her på falderebet om den bog, du vil skrive. Ja. Jamen, altså, den handler egentlig om rigtig meget af det, vi har talt om i dag. Ikke? Altså, den handler om mental sundhed og performance for iværksættere, for de 2 ting er meget sammenhængende, intertwined.
Og det jeg egentlig har gjort, det er at tage de 5 års erfaring, jeg har fra at arbejde med iværksættere, og så interviewet forskellige iværksættere rundt omkring i verden, for at høre jamen, deres historie omkring burnout, og hvordan de også er kommet tilbage, eller hvordan de måske var lige ved at brænde ud, og hvad de har gjort, og egentlig lære fra dem, hvad er det, de gør for at holde sig mentalt stærke og resiliente på rejsen, og højt performende. Ej, det må bare have været så sindssygt spændende. Og det er super, super spændende, og det er så mange fede historier, og så mange, jeg har både interviewet iværksættere i Danmark og i USA, og enormt mange gode, og også sådan nemme hands-on redskaber til, hvordan man kan implementere nogle strategier i ens liv. Og så tror jeg også det her med, at vi får åbnet op for, at hele myten om, at succesfulde iværksættere er sådan nogle, der bare har kravlet igennem mudderet og gjort det igen og igen, og de har aldrig sovet, og de har blødt ud af næsen, og alle de her ting. Altså, det er bare ikke rigtigt. Vel? Altså, hvis vi kigger på nogle af de største iværksættere, jamen, så Elon Musk, Oprah, og så videre, og Virgin-founderen, hvis det er sådan nogle af de største. Richard Branson, jamen, de har alle sammen lidt af mental health issues, altså, og har blevet nødt til at indføre forskellige strategier for, hvordan de kan leve et bæredygtigt liv. Så ved jeg godt, at Elon Musk er gået fra 90 timer til 70 timer, but still, han har implementeret nogle strategier for, hvordan han er funktionsdygtig. Ikke? Ja. Så det er også det der med at have fokus på sin performance, og hvornår er det, jeg har nogle funktionsvilkår, der gør, at jeg virkelig kan performe godt, og hvor jeg også er glad og lykkelig og lever et bæredygtigt liv, imens jeg bygger en virksomhed. Ikke? Det lyder som en rigtig god bog. Ved du, hvornår den udkommer? Den udkommer i det nye år, så omkring februar, sammen med Lindhardt og Ringhof. Så det glæder jeg mig rigtig meget til. Fordi vi har jo brug for nogle flere hands-on værktøjer, ikke? Og det har de konkursramte især. Og måske også noget, som ikke koster penge. Så her tænker jeg vil også lige nævne, at du har faktisk på din hjemmeside, som hedder Today. Ja, changetoday.io. Der er der faktisk link til de her founder tools, du har lavet sammen med Tech Barbecue. Endelig gå ind og brug og download og gør det. Og også på min hjemmeside, der kommer også til at være link til sådan early sign-up til bogen, men også subscription til en newsletter, hvor jeg giver tips og tricks og deler historier løbende, hvis man gerne vil vide mere om mental sundhed og iværksætteri. Så er man meget, meget velkommen til at signe op der. Altså synes jeg jo bare, at de der cirkler, de lyder så sindssygt fede. Er det noget, man kommer ind i? Er det sådan jeres coaching-klienter, som I så laver de her cirkler med? Ja, altså man kan skrive til mig, hvis man vil. Og så kan man komme på en venteliste, fordi det er sådan de her cirkler, det vil meget være, jeg tænkte også, det kunne være ret interessant at lave en cirkel med folk, der er konkurs, altså gået konkurs, ikke? Ja. Fordi det vil der er bare nogen, der skal betale for dem. Ja, men nu har jeg, vi må finde en sponsor. Nu er jeg nået dertil Den Sorte Svane dokumentaren, hvor de begynder at tale om smarte konkursteknikker. Så der er måske også nogle konkursramte, der har masser af penge. Det ved man ikke. Nej. Ja. Men ellers kan man signe sig op til det, fordi det der er med de her cirkler, vi laver, det er, at det er vigtigt, at man er på nogenlunde samme stadie i sin rejse med sin virksomhed. Og derfor så sammensætter vi dem ligesom ud for det. Men man er mere end velkommen til at skrive til mig, og så kan man blive signet op på en venteliste. Ja. Fedt. Jeg vil til en afslutning nummer 1 sige rigtig mange tak for i dag. Det var fedt at have dig i studiet. Og jeg har siddet og kigget lidt på nogle af mine noter for at finde ud af, hvad er det her opsummerende citat fra vores samtale i dag. Og jeg er ikke sikker på, at der er et. Jeg tror, der er 2, men jeg vil lige prøve at sende dem ud, og så høre, hvad jeres mening er. Så det ene citat fra i dag er, nogle gange er det ikke meningen, at det skal gå så hurtigt. Og det andet citat er, det er ikke det at starte en virksomhed, men det er det, at du starter et eksperiment. Ja. Ja. Er det begge citater, som vi holder fra i dag? Ja. Jeg vil sige, husk nu derude, at starte en virksomhed,
det er det samme som at lege en leg, som at lave et eksperiment, som at prøve noget af, og noget fungerer ikke. Man skal ikke tage det så tungt. Nej, netop. Og hvis man mærker det nedturen, lidt an på os, hvor hårdt man bliver ramt. det er Det er at sige som den enlige forsørger herover. Det er selvfølgelig rigtigt. Jo. Der er nogle ting, som er alvorlige, når man også har nogle ansvar som privatperson, som ikke bare er en leg, og der skal noget brød på bordet. Så på den måde er det jo, men det er jo noget, man også skal vende om, som at give sig selv et klap på skulderen og sige, men du turer faktisk at være modig og kaste dig ud i noget og tage en risiko, selvom at konsekvenserne kan være store for dig som person, fordi at du har valgt at fokusere på at skabe nogle større løsninger i verden. Naturligvis. Ja. Og i den sammenhæng, huske, at du var ikke startuppen. Det var et eksperiment, du lavede. Det var ikke dig. Det var en virksomhed. Det var et test. Og hvis du så er nede med fladet, så er det vigtigt at tage sig den tid, som man skal bruge. Ja, det er en proces. Ja, netop. Det er jeg meget enig i. Mange tak for i dag. Mange tak, fordi I ville have mig, og tak for en rigtig dejlig samtale. Ja, Lige måde. selv tak. Det var en fornøjelse. Det var så, hvad vi havde på programmet i dag. Hvis du ligger inde med en konkursfortælling, eller har andre gode idéer til, hvad vi kan have med her i podcasten, så vil vi rigtig gerne høre fra dig. Kontakt os på podcast@konkursklubben.dk, eller find os inde på LinkedIn på LinkedIn/konkursklubben. Ellers kan I finde mere information om os på vores hjemmeside, konkursklubben.dk, og på vores YouTube-kanal, hvor alle de her episoder også bliver lagt op. Husk at dele, like, subscribe og kommentere. Tak for i dag.